God morgen og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 31. januar, så det vil altså sige den sidste dag i januar måned. Jeg synes måneden har føles uendelig lang. Jeg sidder bare her og er ved at gøre mig klar. Klokken den er 8:30. Jeg bruger den her, som jeg har sagt før, jeg ikke kan tåle. Hvis I har set det i nogle af mine andre videoer, så I kan se på mit hår, så har jeg også lige noget i bad. Og så skal jeg på arbejde her fra klokken 10 til klokken 14. Så jeg har faktisk en lille smule travlt om mit venstre øje. Jeg ved, at løbe i vand. Ja, jeg sidder også og drikker min morgenkaffe, selvfølgelig. Så bruger jeg min Lancôme Serum Concealer. Har I også et øje, der altid løber i vand? Om det, altså, det er uanset om jeg sådan er udenfor i blæsevejr, eller om morgenen, når jeg er lidt træt, så er altid mit venstre øje. Så bare lige lidt brow gel, der bruger jeg den her fra NYX The Brow Glue. Og som jeg også sagde i sidste video, så er min øjenbryn virkelig irriterende for tiden. Det er det her bryn, der driller, fordi det vokser i sådan nogle mærkelige retninger. Overvejer virkelig at få brow lamination. Jeg har bare fået det før, og var ikke sådan super vild med det. Og mine planer for senere i dag, det er, at jeg skal ses med... Jeg skal ses med Katrine. Og så har vi snakket om at tage over og besøge min onkels grav. Så vi har snakket om at gå en tur, og så gå der forbi og lægge nogle blomster. Okay, det tænker jeg lige bliver det for make-up'en. Så er det blevet tid til at... åbne håret. Jeg bruger bare det her brede GHD-gattejern til at style det med. Det skal lige siges, mit hår er lige blevet klippet og farvet. Ja, jeg skal lige se, om jeg kan styre det. Det behøver ikke at blive perfekt eller være ens hele vejen rundt. Det er bare for lige at skabe lidt liv i det. Mit øje løber sådan her stadig i vand. Hold der helt op. Er det fordi, jeg vender hovedet af mig? Nå, så ser det sådan her ud nu. Lidt spøjst. Men det skal nok blive godt. Jeg lader lige håret sætte sig lidt, inden jeg lige gør mere herfra. Ej, lyset er forfærdeligt grimt. Med pest. Nå. Nu har håret i hvert fald lige sat sig lidt, og så plejer jeg bare lige at ryste lidt. Så det er egentlig bare det. Nu er det jo ret kort, for jeg lige har fået det klippet, men og hvilken parfume? Så tror jeg, tager den her på i dag. YSL Libre. Og til min læber, der bruger jeg altid den her W7 Lip Liner. Den hedder Very Nude. Der er det her tilbage, I kan se her. Det er altid kritisk. Og så tager jeg altid bare en læbpomade eller en lip oil eller et eller andet over. Sådan der. Bussen var lige lidt forsinket, så nu har jeg valgt at gå op til stationen i stedet for, og mit øje løber stadig i vand. Jeg gider nemlig ikke komme lige sådan på slaget. Jeg vil gerne lige møde ind lidt før, så jeg også lige kan nå at tænde computeren stille og roligt og lave en kaffe og sådan nogle ting. Men det er simpelthen så skønt vejr. Helt blå himmel. Men det her øje, det gør mig sindssygt. Du bliver ved med at løbe. Jeg er kommet frem til Kongens Nytorv. Mit øje løber stadig i vand. Jeg tror måske, det er fordi, jeg har fået noget øjencreme i øjet, fordi det plejer slet ikke at være så voldsomt. Og det ødelægger mit makeup. Det er virkelig irriterende. Nu er jeg i hvert fald fremme og vil bare smutte op på mit arbejde. Er du okay? Ej, det er jeg virkelig ked af. Jeg håber, du er okay. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Lidt ulækkert. Det må du lige gøre. Det er godt, skal du have. Jeg er lige kommet ind på arbejde. Klokken er lidt over 3. Jeg har lige ligget i 5 minutter på sofaen lige og taget en mini nap. Fordi jeg skal nemlig gå igen her om 5 minutter. Jeg er bare virkelig, virkelig træt og har det lidt sådan mærkeligt i mit hoved i de her dage. Som der er noget, der sidder i klemme i min nakke. Hun trykker lidt sådan på mine næver. På en eller anden mærkelig måde. Min vagt gik helt fint. Det var faktisk nogle meget hurtige 4 timer, synes jeg.
Så det er jo dejligt. Jeg ved ikke, om I hørte det i mit klip i morges, der jeg mødte ind, men der var en dame foran mig, der faldt. Det var virkelig, virkelig synd for hende. Men jeg og Katrine har aftalt, at vi mødes herovre ved en station, og så går vi en tur, og så ender vi nede ved kirkegården, der hvor vi skal hen til min onkel, der hvor han ligger. Og så køber vi også lige noget lækkert at drikke til gåturen. Så, vi er lige gået ind på lavkagehuset for lige at købe noget at drikke. Og en lille bid til vores gåtur. Nå, ny matcha. Nu skal jeg smage den her iced matcha fra lavkagehuset. Den har jeg en idé om. Er ret god, for jeg føler, at jeg har fået en tår af Frederikkes fra min klasse. Ja. Ja. Den kan jeg bedre lide. Nu går vi lidt smut i normalt. Vi mangler lige et par små ting. Kan du se nogle lip liner? Hov, her er lige den ene ting. På søndag, der skal jeg have lavet noget. Den der. Hvad skal du have lavet? Jeg skal have lavet touchet op rundt om læberne. Nå, ja. Men nu har jeg valgt, at det skal være fuldt på læberne. Det vil jeg prøve. Nå, ja. Okay, god idé. Ja. Skal vi se. Det er den. Perfekt. Så har jeg fundet de to ting, jeg skal bruge. Mm. God morgen. Det er morgen efter, og mit hår det er lidt sjovt, for jeg har lige krøllet det. Klokken den er 10 minutter i 9, og jeg skal gå her om 20 minutter, fordi jeg skal ind og mødes med Carla. Vi skal ind og spise morgenmad sammen. Og Carla tror jeg faktisk ikke, I har set her på kanalen før, umiddelbart, men det er en af mine rigtig gode veninder. Og ja, vi skal ind og spise morgenmad på Atelier September, inden jeg skal på arbejde kl. 12. Jeg filmede desværre ikke rigtig mere i går, fordi vejret blev sindssygt dårligt, da vi gik en tur. Det blev virkelig koldt, og det blæste bare helt utrolig meget. Og da vi så nåede over til kirkegården, så var jeg sådan lidt, det er også lidt mærkeligt at stå og filme her på kirkegården. Men vi fik købt en lille plante sådan med påskeliljer, vi fik sat hos min onkel. Og ja, vi fik gået en god tur på 14.000 skridt, så det var jo dejligt. Så fik jeg også lige købt nogle småting faktisk. Vi var jo lige i normal, som I så. Og det tænker jeg bare lige hurtigt, at jeg vil vise, bare for hyggens skyld. Jeg købte en ny af mine yndlings, de her Maybelline Phone One Glow Perfecta tingeling, fordi den anden, den har jeg stort set brugt op. Og det samme gør sig gældende for den her lip liner, som jeg også snakkede om i går. Den bruger jeg også hver dag, og den var også brugt op, så den der skulle jeg også lige have en ny i farven Very Nude. Stadig i normalt, der fandt jeg også lige det her. Jeg ved faktisk ikke, om man kalder det, fordi det er jo ikke ørevarmer, men det er jo sådan et hårbånds ørevarmer halløj-agtigt, som jeg synes var ret fint, fordi jeg går ikke rigtig med hue, men synes nogle gange, det gør lidt ondt i ørerne at være udenfor, når det blæser her, når det vinter. Jeg prøvede dog at tage det på i går, og jeg synes ikke, altså da jeg kom hjem, og jeg kan ikke lige finde ud af at sætte det. Så jeg overvejer lidt at bytte det igen, fordi jeg tror faktisk ikke rigtig, at jeg får det brugt. Og den sidste ting, det var da jeg skulle hjem, og jeg skulle skifte bus. Der gik det lige 11 minutter før den kom, så derfor gik jeg lige ind i Netto for at se, om de havde nogle gode spotvarer. Og der fandt jeg den her sorte BH-top-agtig noget til 35 kroner, som jeg egentlig bare lige følte, at jeg manglede, da jeg kiggede på den. Så det var lige min køb fra i går. Nu vil jeg lige se, at jeg får noget tøj på, for jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal have på. Nu har jeg lige taget den der BH-top på, og det var faktisk præcis sådan en, jeg manglede. Det føler jeg faktisk var et rigtig godt køb, for at være helt ærlig. Så 35 kroner er altså ret godt givet ud. Ej, jeg har lige taget jer op for at vlogge, og så tabte jeg den her til kameraet ind under en parkeret bil. Så jeg måtte lige ligge på jorden og kravle. Åh, nå, men jeg fik den ud. Vigtigt. Carla har lige ringet og sagt, at der er ret proppet derhen. Hvilket der egentlig også altid er, så jeg tror lige, vi går derhen og kigger og ser, om der bliver et bord ledigt. Og så finder vi bare et andet sted, hvis der ikke lige er plads. Jeg går her ved Kongens Have. Det blæser sindssygt meget i dag. Det er virkelig koldt. Men jeg er der lige her om 300 meter cirka. For en ordentlig dunk. Det minder mig om barndom, det der æggebær. Det føler jeg, havde. Det føler jeg også, vi havde. Jeg har dem nu. Ja. De er meget upraktiske. Ja. Ja. Ej, kaffen var faktisk virkelig god. Ja, ikke? Mm, meget. Og jeg får sådan en grød med noget. Hvad var det? Dadel, karamel, var det det? Ja, saltkaramel og dadelcreme eller sådan noget. Ja, ja, meget lækkert. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde, og jeg tuder. Jeg ved ikke, om I følger med på min Instagram, men jeg har lavet en story to gange over ting, jeg græder over. Og mange af tingene er virkelig random. Nu er det, fordi jeg lige har set Natashas vlog med Calvin, som de viser for første gang.
sammen med hendes venindes søn. Og jeg har fulgt meget med sådan i deres vlogs, og sådan, eller i Natashas vlogs og på deres Instagram og sådan noget. Og han er bare så sød. Og jeg tuder, fordi at det er vildt, hun har fået en søn, selvom jeg ikke engang kender hende. Og bare fordi Natasha virker som en så god veninde over for hende. Er det ikke underligt? Hvorfor græder jeg så meget? Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan relatere. Det, men det er både sådan søde ting, og det er sørgelige ting, og det er bare nuttede ting. Ting, jeg ser på TikTok. Altså, det er helt galt. Kender jeg det der med, når man har fået mere kaffe, end man har fået mad i løbet af en dag? Mit blodsukker er sådan helt underligt, og jeg har det helt shaky. Jeg hader den følelse, at jeg skal lige have et eller andet at spise, tror jeg. Inden jeg lige lidt mysli bar. Nogle nødder måske. Så skal vi i gang med at lave noget mad. Klokken er blevet lidt over 10, og vi har fået spist aftensmad og set et afsnit af Løvens Hule. Hvor hyggeligt. I hvert fald, så vil jeg smutte i bad nu, fordi jeg skal møde klokken 8 i morgen tidlig, så det er lidt dejligt at bare have badet overstået nu. Men jeg har været lidt i tvivl om, hvorvidt jeg skal vaske mit hår eller ej. Kender jeg ikke det med, at man virkelig sådan planlægger sin hårvaskdage? Jeg ved, det trænger i morgen. Men jeg gider ikke at gøre det i morgen inden arbejde. Jeg gider heller ikke gøre det nu, for jeg vaskede det i går. Så jeg tror bare, at jeg lige tager et bad med kroppen. Og så må det lige blive en hestehale eller knold i morgen. Eller lidt tør shampoo. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her vlog. Det er jeg mega glad for. Og så håber jeg ellers også bare, at vi ses igen i min næste video. Ha' det mega dejligt indtil da. Hej!